Jamen, så er vi taget på Nørrebro Teater lørdag aften. Premiere på Livsens Ondskab af Gustav Wied. Hans roman er blevet sat op til et teaterstykke her. Hans roman helt tilbage fra 1899, hvilket er rimelig vildt, når man tænker på den aktualitet og det tema, som romanen har, stadigvæk er fuldt ud aktuelt i dag. Kort og godt reaktioner oven på stykket. Et stykke, der jo egentlig handler om den her mand, som slider og slæber og lidt en nærerøv tumlumsen i den lille landsby her. Skæbnen ved, at han lige pludselig vinder i lotteriet, får en masse penge, tror, at han får sine drømme opfyldt. Det gør han også, men er lykken egentlig at få sine drømme opfyldt? Ja, han bliver i hvert fald ikke umiddelbart super lykkelig. Nej, lige præcis. Hvad er din reaktion, Sara? Jeg synes, det var et mega godt stykke. Jeg synes virkelig, det er sindssygt godt spillet af alle involverede faktisk. Og det virker som om, det er virkelig godt timet også. Og bevægelserne i det, og det hele, det spiller virkelig, må man sige. Og med bevægelser, der lige inden vi begynder at filme her, vi talte især om Knagsted, som bliver spillet af Tom Jensen, som bliver kaldt for livsens ondskab i det her stykke. Hans måde at bevæge sig på, hans kropmimik osv., det er virkelig dejligt at se på. Replikkerne sidder lige i skabet, specielt i de scener, hvor det er Knagsted og Mørk, som spiller sammen. Der var jeg fuldstændig blæst væk, og det var også der, vi grinede allermest faktisk. Det fungerede sindssygt godt. Det andet fungerer også, men de scener der, de var bare eminente. De er helt eminente sammen, de to. Så hvis man har lyst til at genopleve en gammel klassiker, så skal man tage på Nørrebro Teater. Det går indtil den 12. april. Så der er jo tid nok at løbe på. Og igen, jeg må bare sige, Nørrebro Teater, jeg er virkelig glad. Hun blev bare så glad. Altså, Nørrebro Teater, det kan et eller andet. Det må man sige. Ja. Altid gode opsætninger, godt sammenspil mellem skuespillerne og sindssygt god scenografi. Plejer det også altid at være. Jeg synes faktisk aldrig, at jeg blev skuffet herinde, og jeg synes, det fungerede igen sublimt, det her stykke. Gå herind, specielt for at se Tom Jensen. Kæmpe cadeau til ham i den her rolle. Ja, helt klart. Så god anmeldelse herfra.